Det er jo rigtig rart at have et fortelt på. Selvom det er vinter, og sneen den daler ned fra himlen, så er det rart at have en entré eller noget mere plads. For Tommy, du har jo taget et kæmpestort fortelt med hernede. Jeg har valgt at tage mit Commodore-telt med, fordi det er godt og rummeligt. Og også for lige at provokere lidt, fordi man kan godt tage et stort fortelt med. Hvis man er en stor familie, man gerne vil være ude i sit fortelt, jamen så tager det et stort fortelt med. Fordi nu kan vi levere megastænger, det vil sige nogle ekstra kraftige, tykke stænger, som kan tåle at stå ude hele året rundt, eller bære teltet hele året rundt. Så det turde jeg godt gøre hernede, det er ingen problem. Og der ligger godt med sne på taget i dag. Og man kan godt mærke, hvordan det lige tynger ned mellem stængerne, men stængerne de står helt utroligt stabile. Du har også noget andet med? Ja, jeg synes jo heller ikke, det skal sne lige ind ad døren, og vores nye Cozy Corner, som bliver et mega hit, vil jeg sige, den kan vi ikke undvære. Det er jo en dørmarkise, samtidig med det er en lækrog. Og når vi lige står her om morgenen og nyder udsigten, og det drysser ned med sne, ikke? Står inde under sin Cozy Corner, det er nemt. Den er nem at sætte på, fordi at, man har egentlig, når det er et lidt større størrelse som den her, så har man en bagstang, man ligger imellem de to virkningsrør. Og der er nogle specielle beslag, som hedder F-link, man sætter på, med der krogene kan gå i. Og det siger, der er bare en krog der, og en krog der, og nogle stænger, der går ud og samler lige et smart samlesystem ud foran. Meget nemt at stille op, og rigtig stabilt med. Og faktisk ville man kunne have en i hver side, hvis det var. Det vil man kunne have en i hver side, og der er også nogen, der siger, at de kan sætte sammen, og det vil sige, det kan de, vi har prøvet at bygge dem uden på hinanden, hvis man vil det. Så Cozy Corner giver rigtig mange muligheder. Det gør den. Tom, jeg vil altså godt se de der stænger, du snakker om. Jeg kommer ind for dig. Pas på, det er let. Nu er vi kommet ind i tørvejr, og her sner jo i hvert fald ikke. Nej, her sner vi ikke. Her er faktisk lige før det er en lille smule halvlun her, så det er jo dejligt. Der har vi megastængerne, og der kan du se, at vi har dobbelt skruebeslag på her, så man kan låse dem rigtig godt og kraftigt. Det er jo klart, at de får nogle kraftige påvirkninger udefra. Selve stabiliteten ind imod her, 32,5 mm rør i 1,5 mm godstykkelse. Det er jo altså væsentligt mere end det almindelige stålstil. Det vil sige, det er cirka det dobbelte. Sådan rent styrkemæssigt, man snakker om. Så 3 meter overlægger her bærer fantastisk godt. Herude har vi svejste hjørner, og det er til forskel fra det almindelige stil, der har plasthjørner. Der er det svejste her. Det giver en helt enorm stabilitet, også sideværts, på den måde, at det styrer sig meget, meget bedre, at de går ind i mufferne her. Vi har almindelige bajonetfatninger her. Vi har meget kraftige klemmebeslag på her, så man kan sætte alle de overlægger, man vil derhen af. Når man køber et Commodore-telt som det her, så vil der normalt være 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så vil der være 7 overlæggere. Her er der 9 overlæggere. Det vil sige, når man får en megastil, så er der altid 2 ekstra overlæggere med. Ikke fordi man ikke kan få brug for flere, for det er jo klart, at hvis man ligger helt ekstrem og er væk fra den i lang tid, så kan man bygge lige så mange på, man vil, og så få endnu mere stabilitet. Men det er et stort plus, at det er bygget til vintercamping. Hvad med sådan noget som kondens? Fordi det er jo også et problem. Det kan jo også være et problem her. Det kan godt være et problem her. Nu mærker man på taget her, at der er lidt fugtighed på indersiden. Det er ikke sådan, at den drypper, for det er klart, at taget her, det er jo en stofdue, det er en polyesterdue, og den opsummerer lidt mere fugtighed, end en PVC-due gør. Og det kan selvfølgelig være en fordel. Så derfor giver den lidt mindre kondens, men der vil være kondens. Derfor har vi lavet et termotag. Ja. Så du kan faktisk få termoloft nu til din almindelige standardstørrelse til? Vi har til almindelige 3 meter telte, vi har til vores Penta, og vi har også til 2,5 meter telte. Kan du få en inderhimmel, altså termoloft. Og den er ikke kun vigtig i vinteren. Det kan også godt være i foråret og i efteråret, hvor det er lidt køligt. Meget nemmere at fyre op og få varmt op herinde. Og så slipper man måske også for noget dryp, for det er ikke for det selve stoffet giver noget kondens, men det har det med at finde den vej, hvor det hælder ned af. Og så rammer det nogle stænger ud i forkanten, og så drypper det derudfra. Og det minimerer man altså med termoloft.